Hej med dig, mit navn er Mark, jeg er founder og CEO af Effective, og i den her video, så kommer jeg til at tage dig igennem, hvordan du bruger Effective som freelancer. Og det første, du bliver mødt af, det er vores forside. Lige nu er det vores universelle forside, indtil at du vælger at logge ind. Når du ser vores forside, så er der både freelancer og der er opgaver, og det er fordi, vi endnu ikke ved, om du kommer til at bruge platformen som kunde eller som freelancer. I de her tilfælde, så laver vi en helt ny konto fra bunden. Så det du gør, det er, at du går op, og så trykker du opret konto. Og når du lander her, så skal du indtaste dine oplysninger eller logge ind med Google. Hvis du ikke vil logge ind med Google, så skal du indtaste din e-mail og din adgangskode 2 gange, og så skal du lige trykke de her 2 bokse af, og så trykker du opret konto. Og nu, der skulle du gerne have fået en e-mail fra os af. Husk at tjekke din spam-map for at se, om den ligger der, og derefter så trykker du på verificeringslinket, og så er du ligesom i gang. E-mail bekræftet, og nu kan du begynde onboardingen. Godt, i det her tilfælde, der laver jeg en helt rigtig profil til mig selv. Jeg indtaster mit navn, efternavn og et telefonnummer. Jeg vil altid anbefale at vælge profilbilledet fra starten af, da det giver dig endnu flere muligheder for at blive opdaget. Nu trykker vi fortsæt. Og her skal du så vælge, hvordan du gerne vil bruge Effective. Og i forhold til den her tutorial, så vælger vi selvfølgelig freelancer. Og når du så kommer til trin 2, så skal du vælge, hvilken type af freelancer du er. Og i 90% af tilfældene, så vil du vælge individuel freelancer. Og lige nu er der også kun den mulighed, så den vælger vi. Og herinde, der skal du give nogle ret vigtige oplysninger. Det er det, kunderne og virksomheden kommer til at se, når de besøger din profil. Så lad os sige, at du er videoklipper og har speciale i Special Effects, så er det nok en god idé at fremhæve det i din professionelle titel. Og hvis du er softwareudvikler og frontender, så er der mange måder at lave en fed titel på. For eksempel, sådan her kan du også skrive det, men jeg vil lade det være helt op til jer, hvordan I vælger at skrive jeres professionelle titel. Så skal du skrive en biografi om dig selv, og her er det vigtigt at fremhæve nogle ting, som du synes, der er særlig fede ved dig, som du ved sælger over for kunden eller virksomheden. Lad os bare fortsætte i sporet som udvikler og skrive, jeg har 10 års erfaring som udvikler. Jeg har blandt andet kodet i 5 forskellige frameworks, herunder Next.js. Det er vigtigt at skrive så meget information, du kan her om dig selv, hvad du kan, og hvad for en profil du er. Jeg vil bare skrive noget tilfældigt her. Det passer ikke på mig. Det skal passe til jeres profil. Herefter så vælger du din kommune. I det her tilfælde med mig, der er det Aarhus. Og i timepris, der kan du vælge at skrive en timepris, hvis du har en og arbejder på teambasis, eller du kan vælge at bare lade den stå blankt. Men for god ordens skyld, så kan jeg lige indtaste en timepris. Vi siger bare 1000. Godt. Nu har vi udfyldt det her, og nu kan vi trykke fortsæt. Okay, det her step er noget af det vigtigste i onboarding, du udfylder. Det her, det er din kategori. Det er det, vi matcher op med nye opgaver fra kunder og virksomheder, og det er sådan, du bliver opdaget på siden, og vi kan kategorisere dig og vælge de rigtige opgaver til dig. I det her tilfælde har jeg jo valgt en softwareudvikler, og derfor så skal vi også vælge software, UI og UX. Så er der en underkategori, hvor man kan vælge lidt forskellige ting, afhængig af, hvilken softwareudvikler du er. Og vi vælger så softwareudvikling, og jeg er så en frontend udvikler, og jeg har special i Next.js, så man kan også vælge et værktøj hertil. Når du har valgt det, så trykker du gem ekspertiseområde, og nu har du dit første ekspertiseområde. Du kan også, hvis du har lyst, tilføje flere ting. Lad os sige, at du ikke bare kun kan frontend udvikling, men du faktisk også kan backend udvikling. Og du også kan backend udvikling i Node.js, så kan du også vælge det i samme omgang. Du behøver ikke gøre det flere gange. Men i det her tilfælde, så trykker vi gem og siger, okay, jamen det er de her ting kan jeg, det er dem, jeg vil have opgaver i, og ingenting andet. Så er det det, du har valgt. Men lad os sige, du kan flere ting end bare at softwareudvikle. Du kan faktisk også finde ud af at tage billeder og tjene penge på det. Så kan du gå ind under video, foto, animation og lyd, og derfra så kan du vælge foto. Og her så kan du vælge dronefoto, hvis du kan finde ud af at skyde billeder med en drone. Du kan også vælge at tilføje bryllupsfoto, hvis du kan finde ud af at tage billeder til bryllupper. Kun fantasien sætter grænser. Det kan du vælge som ekspertiseområde, og faktisk så kan du vælge alle de kategorier, du har lyst til. Så længe det er noget, du kan finde ud af, så sender vi dig e-mails i de her kategorier. Jeg vil generelt anbefale kun at vælge de kompetencer, man kan finde ud af, men der er frit valg til bare at trykke løs og vælge så mange, man overhovedet kan, men vælg det, du er bedst til, fordi hvis du har for mange ting, så skiller du dig ikke ud med din profil. Det er også noget, en virksomhed kigger på, så vælg så nøjagtigt du kan ind i den her kategori. Godt, nu har vi valgt en masse forskellige ting, så nu tænker jeg, at vi fortsætter.
Herinde kan du tilføje din erhvervserfaring. Det kan både være freelance-opgaver, det kan være fuldtidsansættelsesopgaver, kontrakter, praktik, whatever it is, så kan du tilføje det under erhvervserfaring. Jo mere du udfylder på din profil, jo bedre bliver din profil anbefalet inde på siden, så jeg anbefaler at udfylde så meget man kan, men man kan vente til senere, hvis man ikke gider at gøre det i onboarding. Så vi trykker bare fortsæt. Nu kommer vi til uddannelse og certifikater, og det anbefaler jeg også at udfylde på din profil igen for at skille dig mere ud og blive matchet endnu mere direkte med de rigtige kunder og virksomheder, men det kan du også bare vælge at udføre senere. Nu trykker vi fuldfør opsætning, og så er vi sådan set i gang. Nu er du inde som freelancer. Det du bliver mødt af, det er dit dashboard. Det er her, du ser, hvor mange penge du har tjent, hvor mange projekter du har afsluttet, hvor mange der ser din profil. Her kan du se dine tilbud og det, du arbejder med, de opgaver, du er blevet tilbudt. Og her står der faktisk allerede en opgave fra mig selv, jeg har uploadet på siden, som du kan ansøge til. Så systemet vil allerede finde opgaver til dig fra første øjeblik, du opretter dig som profil. Du kan også se din indtjening, hvor meget du tjener. Du kan redigere din profil, og du kan se, hvad klienterne de ser ved at trykke på din offentlige profil her. Du kan også opgradere din profil til en pro-udgave. Det kommer jeg ind på senere, men det får du også mulighed her fra dit dashboard. Heroppe så står der tilgængelig for arbejde. Det kan du vælge at slå til som ikke tilgængelig, så når folk kigger på din profil, kan du se, at du er i gang med en masse opgaver, og du ikke lige har lyst til at tage flere opgaver ind lige nu. Jeg anbefaler selvfølgelig, at man altid er tilgængelig for arbejde. Du kan slå det fra, hvis at du har travlt, og måske første tid om 3 måneder til at tage en opgave ind, så kan kunderne også se det direkte. Det første, jeg vil anbefale at gøre, når du kommer ind på siden, det er at gennemgå din profil. Men det er selvfølgelig også sjovt at se, hvad for nogle opgaver, der ligger inde på siden af kunder. Lige nu, der ligger der 8 opgaver herinde, som du kan browse igennem. Du kan vælge, hvilken kategori, som passer dig. Lad os vælge video, foto og animation og lyd. Og her er der fundet 5 opgaver. Nu har vi så siddet og kigget opgaven på siden, og jeg har valgt en, jeg synes, der er spændende. Tilfældigvis postet af mig selv. Det er en reel opgave. Det er PR-billeder til Effective, når siden skal lanceres. På det her tidspunkt er vi lanceret. Herinde kan du se, hvor mange der har ansøgt til opgaven. Lige nu, der har vi 4 tilbud, og der er 71 visninger. Du kan også se, hvad for nogle kategorier der er, og hvilke kompetencer, der er krævet for opgaven. Så kan du læse beskrivelsen, og du kan også læse lidt om kunden, hvilket er mig, og se, hvad min ansættelsesrate er, hvor mange penge jeg har brugt, og hvor mange opgaver jeg har slået op igennem tiden. Du kan også sende en besked direkte til klienten, hvis du har lyst til det, eller du kan trykke ansøg på opgaven. I det her tilfælde, der trykker jeg ansøg på opgaven. Når du trykker ansøg på opgaven, så kan du vælge at matche det bud, som jeg har sat. Jeg mener, jeg vil give 2.000 kroner for den her opgave. Eller du kan vælge at sige, ved du hvad, jeg mener faktisk, at jeg skal have 5.000 kroner for opgaven. Så kan du vælge at smide dit eget beløb ind. Det næste, vi så kommer til, det er betalingsvilkår. Fordi kunden, i det her tilfælde mig, har valgt, at det her det er en projektopgave, så står der ikke timepris. Så man skal betale per projekt. Men der er en måde at sikre sig på. Du kan nemlig vælge at få betaling, når du har leveret projektet, eller du kan vælge at sikre dig selv med nogle milepæle. Det vil sige, efter et eventuelt shoot, inden du har redigeret billederne, så kan du sige, der skal du have den første betaling, og så når du har redigeret de sidste billeder, så skal du have den sidste betaling. Du kan selv definere, hvor mange milepæle der skal være, og hvad de her milepæle skal indeholde, men det er sådan set, så du sikrer dig selv, så når du har leveret 25% af opgaven, 50% af opgaven, 75% osv., at du kan modtage en betaling, når du har nået en vis milepæl. Du kan også vælge at sige, jamen jeg stoler på den her kunde, og jeg vil egentlig bare have betaling per projekt, og det gør vi ikke i det her tilfælde. I det her tilfælde, der vælger jeg at sige, at vi faktisk gerne vil have milepæl på. Så den første milepæl, det bliver, når shootet er færdigt. Så er første milepæl defineret. Nu laver vi nummer 2. Godt. Så det første, det er, når shootet er færdigt, altså når man har været ude på et fotoshoot, og man har skudt det og kommet hjem, så kan man gå ind og sige, så skal jeg have de første penge. Næste, det er, når du har leveret billederne redigeret, og kunden er tilfreds, så udløser det næste milepæl. Og så har vi en smart funktion. Trykker du bare autofordel, og så er alle pengene allokeret. Og hernede i den sidste del, der er der følgebrev. Det er her, du skal sælge dig selv og overbevise kunden om, at du er den helt rigtige til opgaven. Og her skal du sige, hvorfor de skal vælge dig. Der er det relevant at inkludere tidligere erfaring, og inkludere, hvad du har lavet, måske af lignende projekter før i tiden. Nu skriver jeg et eller andet. Jeg har 10 års erfaring med at skyde PR og pressebilleder. Jeg er utrolig kreativ og dygtig. Jeg skriver bare noget tilfældigt. Og her kan man se vores bud, og hvad for et platformsgebyr
vi tager på platformen. Hvis du ikke er premium på platformen, så tager Effective 5%. Er du freelance premium, så tager vi 2,5%. Og så kan du se, hvad du modtager. Og så indsender du tilbuddet. Og når du så forsøger at trykke indsend tilbud, så bliver du formentlig mødt med, at du skal udfylde dine fakturaindstillinger. Og når du forsøger at indsende tilbud, så kan det være, at den ikke går videre. Og det kan være fordi, at du ikke har udfyldt dine fakturaindstillinger. Det skal du lige huske at gøre. Fakturaindstillinger er måden, du modtager penge på inde på Effective, afhængig af, om du er en privatperson, eller du er en freelancer med et CVR-nummer. De 5.000 kroner, du vil modtage, det er det samlede beløb, og her skal du vælge, om det er med moms, uden moms, eller du er som privatperson. Så det er vigtigt, afhængig af, hvilken slags freelancer du er. Hvis du er virksomhed med moms, så husk at sende beløbet, så du modtager det rigtige beløb, du egentlig ønsker. I det her tilfælde, der vælger vi privatperson. Trykker vi igennem, og så går vi tilbage. Godt, nu er dit tilbud blevet sendt, og kunden er blevet notificeret både med e-mail og igennem systemet, at du har sendt et bud på opgaven. Nu kan du se din ansøgning, du kan ændre vilkårene, eller du kan vælge at trække den tilbage. Og inde på dit dashboard, der kan du også se, at der er sket noget. Lige pludselig så har du et tilbud, der er sendt afsted, og du afventer svar. Så inde på dashboardet, der er du altid up to date med, hvad der sker på din profil. Godt, og for at du komme videre herfra, så kræver det, at kunden accepterer dit tilbud, og dertil vil I gå videre til det, der hedder en kontrakt. Og den kontrakt vil dukke op herinde. Men før du overhovedet kan lave en kontrakt, så bliver vi nødt til at få noget information af dig, så vi kan give dig de penge, du skal have, når kontrakten er afsluttet. Så det du gør, det er, at du går op i indstillinger, og så går du ned til udbetaling. Og her, der trykker du tilslut Stripe-konto. Og når du trykker tilslut Stripe-konto, så kan du enten logge ind til en eksisterende Stripe-konto, eller lave en helt ny. Stripe er vores betalingspartner, som formidler alle betalingerne, og du skal kun gøre det her én gang, og så kører systemet fuldstændig automatisk. Når du har indtastet det her, så vil dine udbetalinger også automatisk blive sendt til din bankkonto. Så får du hurtigst muligt kan komme i gang, og der ikke er nogen hiccups på vejen, så vil jeg anbefale at indtaste din information igennem Stripe. Vi kan ikke se din personlige information, du indtaster til Stripe. Det er Stripe alene selv, der kan se det. Vores samarbejdspartner Stripe, de sikrer os blandt andet, at du er over 18 år gammel og kan bruge systemet. Og lige en bonusinfo, så bliver Stripe blandt andet brugt af nogle af de største softwareplatforme i hele verden, så du kan roligt stole på Stripe. Når du har gjort det, så kan du passende også udfylde alle de ting, der mangler på din profil. Jeg anbefaler at vælge de sprog, du taler, og trykke gem ændringer. Under profiler, hvis du skulle have lyst til selv at hyre freelancer, så kan du også opsætte en kundekonto. Og senere i fremtiden, hvis du har et bureau, som har andre freelancer eller ansatte, du samarbejder med, så kan du også oprette det, men det kommer først i fremtiden. Her er dine e-mail-notifikationer. Jeg vil anbefale at slå dem alle sammen til, så du får notifikationer, når der er nye opgaver på siden, eller når en kunde har sendt dig besked eller opdateret noget. Noget vigtigt, du også skal gøre på din Effective-profil, det er at tilføje din portefølje. Uden den, så har du svært ved at skille det ud. Så tryk tilføj dit første projekt. Jeg kan skrive lanceringsvideo af Effective. Min rolle, det var i det her tilfælde vært. Så kan du skrive en beskrivelse, hvis du har lyst til det. Du kan vælge at sende en kunde ind, og du kan skrive, hvornår det er filmet, hvis du har lyst til det. I det her tilfælde, lad jeg være. Nu skal du så tilføje medierne dertil. Der kan du vælge en YouTube-video, eller tilføje et billede. Jeg vælger at tilføje et billede. Jeg vælger at tilføje det her meget dramatiske billede. Jeg kan også tilføje et YouTube-link, hvis jeg har sådan et. Og jeg kan tilføje mange billeder til hele projektet, så hvis du har flere billeder til projektet, så kan du også tilføje dem. Så vi kan lige tilføje et til. Godt. Nu er vi så færdige. Og så gemmer vi det her på vores profil. Og så står der lanceringsvideo af Effective. Og hvor ender det her så henne? Det ender så på den profil, du har lavet. Så hvis du går op og trykker på dit profilbillede og trykker se din offentlige profil, så kommer du ind på din offentlige profil, og den ser sådan her ud. Og der kan du se alt, vi har indtastet. Der kommer vores flotte portefølje frem, og der kan du se vores overskrift og vores beskrivelse af os selv. Din arbejdshistorik, altså dem, du arbejder for inde på Effective, vil også dukke frem her. Og din samlede kundeanmeldelser vil stå hernede. Her kan du se de kompetencer, som også bliver fremvist til en potentiel kunde. Du vil kunne se, hvor mange der har set din profil, og de sprog, du taler. Og om du er ledig lige nu. Og hvis du ikke er tilfreds med din profil, så kan du trykke direkte redigere profil, og så er det bare med at lave den om. Hvis du er premium inde på siden, så kan du tilføje sociale links på din profil og få den til at skille sig endnu mere ud. Du kan også tilføje et brugerdefineret profil-URL, så du nemmere og mere clean kan linke din profil til potentielle kunder og virksomheder. Eller lad os sige, du ikke ønsker at være i systemet længere i en midlertidig periode, men stadig gerne vil have dine oplysninger, så kan du skjule din profil.
ved at trykke her, så bliver din profil ikke vist nogen steder i systemet, men du har stadig frit adgang til alle dine oplysninger, og du kan nemt aktivere den igen. Hvis du er premium, så kan du også vælge, hvilke anmeldelser, der bliver vist først på din profilside. Og som freelancer, så kan du læse lidt om vores priser herinde, og vores fordele, hvis du gerne vil købe en subscription. Effektivt tager et cut af din aftale på 5%, som du så kan få nedsat til 2,5%, hvis du har et freelance subscription. Så hvis du har tænkt dig at bruge effektivt meget, så kan det her virkelig svare sig. Og hvis du trykker herop, så kan du se dine notifikationer, hvis du har nogen, eller du kan vælge at trykke og se dem alle sammen. På siden, der kan du også vælge mellem hvid tilstand, som vi er på lige nu, men du kan også skifte til mørk tilstand, hvis du har lyst til det. Og faktisk, så kan du også få effektivt til at være på engelsk. Så hvis du ikke snakker dansk, så kan du nok ikke forstå den her video, men så kan du også ændre sproget til engelsk. Når du har fået svar for den her opgave, du allerede har ansøgt til, så får du både en e-mail og en notifikation om, at dit tilbud er blevet accepteret. Det kan også være, at du har modtaget et modbud, og det kan du alle sammen administrere ind under mine tilbud. Så vil det hele stå her. Og når du så har fået et tilbud tilbage fra kunden, så kan du vælge at acceptere eller afvise det, eller sende et modtilbud til kunden igen. Men lad os sige, I finder til enighed, så vil du gå videre til en kontrakt, der bliver lavet mellem dig og kunden, og nu skal du sådan set i gang med det arbejde, der skal udføres. Og når du logger ind som Effektiv som freelancer, så er det altså også kun opgaver, der ligger på forsiden til dig. Du vil også kun være begrænset til at kunne se det, der er relevant til dig som freelancer. Hvis du så gerne vil have et view som kunde tilbage, så kan du vælge at oprette en kundekonto også, og have den på fuldstændig samme profil. Og det her, det er dit beskedssystem. I venstre side, der kan du se de samtaler, du har kørende. I midten, der kan du se den samtale, du er i lige nu. Og i højre side, der kan du se den klient, du skriver med. Og hvis du ikke fandt det svar, du søgte efter i den her video, så kan du gå ind under vores hjælpecenter og trykke freelancer, og så er der en masse hjælpeartikler, der måske kan svare på de spørgsmål. Og hvis artiklerne de heller ikke kan hjælpe dig, så kan du altid skrive til supporten, hvor vi sidder klar til at hjælpe dig. Og det her, det var sådan, du nemmest kommer i gang med at bruge Effektiv. Jeg glæder mig til at se, hvad du skaber derude, og hvis du har nogle spørgsmål, så smid dem nedenunder i kommentarfeltet, og så vil jeg forsøge at hjælpe dig.